FGU Nordvestjylland, de gør rigtig, rigtig meget for de unge mennesker. De går på skolen et år, to, måske tre år, hvis de har behov for det. Og i mellemtiden så lærer de forskellige ting. Det kan være, de kan prøve at tømrere, snekkerere, lave noget elarbejde. Og når så de er klar til at gå ud på arbejdsmarkedet, så er der en vejleder, der hjælper dem med at komme i gang. Og i 14 dage, 3 uger efter de startede i det nye virksomhed, så bliver det fuldt op på dem. Og hvis det er, de en dag sover over sig, så bliver de vækket. Jørgen, FGU, alle river og flår i jer. Og ikke mindst kommunen, de har lavet noget, der hedder KUI. Hvad er det for noget? Det er kommunens ungeindsats. Og man kan sige, at FGU har jo taget mange overskrifter gennem de sidste 4 år. Vi har ikke fået lige så mange elever, som vi havde forventet på landsplan. Jeg tror, der var et forventet estimat på ca. 11.000, og vi ligger på 7 nu. Det, man mange gange glemmer, det er faktisk, at dels var FGU de forberedende grunduddannelser helt nye. Vi skulle starte op for snart 4 år siden, men parallelt med det, så var kommunens ungeindsats også ny. Det vil sige, at det var to helt nye organisationer, der faktisk skulle begynde at arbejde sammen. Og jeg ved, at FGU, vi var ret optaget af at få vores maskinrum til at fungere internt. Og det har kommunerne jo også været, fordi de skulle også organisere samarbejdet omkring de unge på en anden måde. Så det var to nye organisationer, der selvfølgelig var udfordret på hver sin måde. Og det, man glemmer nogle gange, at kommunerne egentlig også havde en udfordring. Det var en ny organisering. Det jeg kan se nu, det er faktisk, at vi her i vores område, Nordvestjylland, også havde kommunen Kalundborg og Holbæk Kommune, er kommet meget tæt på KUI, de kommuner, kommunernes ungeindsats. Vi samarbejder omkring fælles dokumenter. Vi i de tre kommuner, det vi kalder målgruppevurderinger for de unge. Vi samler vores vejledere og kommunernes vejledere cirka 3 gange om året til faglige oplæg. Udover det har vi nogle fælles event, hvor vi inviterer samarbejdspartnere ind, og det er jo samarbejdspartnere fra kommunerne. Det er også fra vores samarbejdende institutioner. Det er jo fra folkeskoler, og det er fra aftagerinstitutioner, erhvervsskoler og VUC. Så man kan sige, at det handler også meget om, at vi som en lille institution i et stort område, kan vi sige, er meget udadvendt og har fokus på de eksterne samarbejdsrelationer. For ellers bliver det meget hurtigt en lukket fest mellem KUI og FGU. Og det skal vi ikke, fordi vi skal jo klæde dels vores organisation på til at få vores elever videre. Og det kan jo både være i job, skråstreg beskæftigelse, eller videre i uddannelse. Og det er jo vores opgave, og derfor skal vi være eksternt orienteret. Og vi arbejder super godt sammen med vores kommuner efter en svær start. Er det fordi, man i starten, der tænker man, de er konkurrenter, eller er det fordi, I simpelthen skulle starte med en organisation helt fra bunden af? Vi skulle starte fuldstændig fra bunden. Vi havde ikke rigtig noget. Vi havde overtaget nogle elever, nogle medarbejdere fra VUC. Vi havde overtaget nogle elever, medarbejdere fra de lokale produktionsskoler. Og så er det rigtigt, at kommunerne har kørt deres egne projekter i forhold til de unge under 25 år. Og det har også taget noget tid at ligesom sige til kommunerne, at det behøves I ikke, fordi nu er I forud. De forbereder en grunduddannelse, og det skal vi nok løse for jer i fællesskab. Fordi vi kan ikke løse de unges udfordringer alene. Det er kun sammen med KUI og erhvervslivet og FGU, vi kan løse det sammen. Så det er helt klart en fælles fornøjelse at løse den her udfordring og komme i mål med den. Og jeg synes, vi er nået rigtig langt på de 4 år, vi har været i gang. Så det er faktisk stor ros både til kommuner, folkeskoler og aftagende institutioner, erhvervsskoler og VUC. Kan man sige, at FGU er en mellemstation, fordi I får elever fra alle mulige steder. Dels nogen, som er ordblinde, men som skal rettes op. Nogen fra skolerne, som har været meget dødtrætte, og lærerne er endnu mere trætte. Ja, det er fuldstændig rigtigt. Vi er jo en netværksorganisation, FGU. Sådan ser jeg det også. Og de er her en kort periode. Man kan sige, at de har mulighed for at være her i 2 år, og nogen kan blive forlænget og være her længere tid, hvis det er det, den
enkelte har behov for. Det, der også er forskellen fra FGU og andre traditionelle uddannelser, det er, at vi egentlig har individuelle hensyn. Vores vejleder, vores stamlærer, følger den enkelte. Hvad er det for læringsmål, den enkelte elev har? Det kan både være personlige, sociale og faglige mål, hvor vi egentlig følger den enkelte elev hele vejen på de tre mål, hele vejen igennem. Og det er nogle mål, der ligger i en målgruppevurdering, som vi overtager fra KUI, og så arbejder vi videre med og egentlig løbende af dialog med KUI i de år, at nogen går hos os, og sørger for også at levere den unge godt videre til aftagerinstitutionen, erhvervsskolen eller VUC'et. Så de også ved, hvad er det for unge, der kommer fra FGU. Vi lavede noget med en ung mand, som har gået hos jer, der kom i lære. Er det sådan, at I tager de unge mennesker i hånden og går ud til en arbejdsgiver og siger, her er Michael? Det er i hvert fald noget af det, der virker. Vi havde jo et eksempel med Mikkel, der nu er begyndt på produktør hos NOV i Kalundborg. Og det er ret håndholdt med den her målgruppe, vi har, når vi skal ud i virksomhederne og aftale praktikpladser og lærepladser. Det er det. Og det er jo det individuelle, om vi overleverer den enkelte elev videre til en erhvervsuddannelse eller i en virksomhed. De har jo noget med i bagagen, de har noget med i rygsækken, og det skal virksomheden og uddannelsesinstitutionen være klar på, for ellers ender det godt. I har lovet et sprog, der hedder, vi ved, du kan. Det er rigtigt, og det er jo simpelthen, da vi for 4 år siden skulle til at lave vores layout, der var det faktisk en af eleverne på daværende tidspunkt, der sagde, det skal være jeres slogan, og den købte vi, og den går vi, og det er vi stolt af. Det giver også den der energi i det, fordi vi arbejder også med vores styrker, det er ligesom vores DNA, der egentlig, vi ved, den enkelte kan noget, og det er det, vi skal dyrke. De har fået slag nok i hovedet i sådan lidt røv til sædeundervisning i folkeskolen i 8-9 år, og det er ikke lykkedes, så vi skal noget andet. Og det er det, vi skal finde, og hver enkelt individ, hver enkelt elev er unik på sin måde, og det er det, vi arbejder efter. Og unge mennesker, som måske har lavet et eller andet dumt her, da de var unge, ja, de får også mulighed i dag. Det gør de, og man kan jo sige, at nogle af vores elever, de kommer jo ikke direkte fra folkeskolen. De har været ude og prøve nogle forskellige ting, fået nogle erfaringer i livet. Det er helt op til 25 år, at vi tager dem ind på FGU. Og de erfaringer, det kan være både gode. Der kan være rigtig gode, og der kan være mindre gode, lad os sige det sådan. Men vi favner dem så godt vi kan, og de kan være udfordret på hver sin måde. Vi har en meget tæt dialog med KUI, medarbejderne i kommunerne, for ligesom at blive klædt på, hvad er det, der kommer ind af elever til os. Det ser vi på, det er det ene. Men også i forhold til, hvad skal de videre til? Hvor er de på vej hen? Så vi følger den enkelte meget tæt hele vejen. Og prøver at tage højde selvfølgelig, både for godt og skidt. Der ligger en bagage. Der er en masse erfaringer på noget af det. Enig. Når man går rundt her, så ser man, at de unge mennesker går og hygger sig. Ja. Hvad er det for fag, som de kan få? Vi snakker med en pige, som havde valgt nogen, og så måske ville tage nogle flere. Hvad er det for fag, man kan få her? Det er faktisk, du kan afslutte folkeskolen fra vores FGU-institution, ikke? Og så det er jo dansk, og det er matematik. Det er en almene grunduddannelse, der åbner mulighed for, at eleverne kan fortsætte på gymnasiet faktisk og på HF efterfølgende. Og så har vi et andet spor, der hedder produktionsgrunduddannelsen, og det er mere dem, der henvender sig til erhvervsuddannelser. Det er tømrer, det er medier og kommunikation, og det er omsorg og sundhed. Mere praktisk orienterede fag. Og det er rigtigt. Det er en meget god case, jeg mødte ude på gangen, fordi de har mulighed for i den her periode på op til 2 år at så blive afklaret. Det kan jo godt være, at de har drømt om at blive tømrer, men det ender faktisk med, at de vælger omsorg og sundhed, altså de skal videre på en sosu-uddannelse efterfølgende. Så der er forskellige muligheder, og man kan på den måde have lidt tid at afklare, er det her noget for mig, eller er det ikke noget, og så kan man skifte spor, uden det egentlig koster så meget. Hvordan håndterer I en, der kommer fra skolen, som har kravlet rundt i loftet? Vi er faktisk ret rummelige. Vi har lavere klassekoefficient, og vi har en lidt bedre normering også i forhold til folkeskolerne. Og så har vi mere, selv på den almene grunduddannelse, der har vi også praksisrettede ting. Så det er en anden måde at gå på skole
end det, de har været vant til. Det er mere helhedsorienteret. Altså når de lærer dansk og matematik, så bliver det tænkt ind i en kontekst. De bliver udfordret på nogle konkrete ting. Og så skal de derfor også løse de ting, bruge dansk og matematik. Så det er en anden måde, de kan se, at det er simpelthen nødvendigt. Og det virker på rigtig, rigtig mange. Det er en anden måde at gå til undervisning og planlægge undervisningen på. Men det kræver også et tæt samarbejde mellem vores undervisere. Og der har vi fra opstarten egentlig haft fokus på at lave det, vi kalder FGU-læreren. Der ikke er forskel på en lærer på, om det er på den produktionsrettede grunduddannelse, eller det er på den almene grunduddannelse. Vi ser det som et sammensurium, og vi egentlig, de skal have de samme kompetencer grundlæggende og arbejde. Fordi kun i samarbejde kan vi lykkes med den enkelte unge. Går I målrettet efter, at de unge mennesker får et stykke papir efter 4 år, 3 år, 5 år? Vi kan jo kun stå på mål og gøre det så godt, som vi nu kan, mens de går på FGU, typisk i 2 år. Og så sørger vi for det, vi kalder de gode overgange med erhvervsskolen, med NEG, Nordvestsjællands Erhvervs- og Gymnasieuddannelser, hvor vi, når de går fra os og videre, så har vi faktisk nogle step, hvor vi følger dem i starten. Fordi det er altid overgangene mellem uddannelser, at de unge falder fra. Det ved man. Og der har vi faktisk hånd i hank med dem de første 2 til 3 uger, de starter på NEG. Og det er gode erfaringer, fordi vi kan se, dem, der egentlig får den der overgang, og vi holder dem lidt i hånden i opstarten, de falder faktisk ikke fra. Det er det, jeg hører fra Nordvestsjællands Erhvervs- og Gymnasieuddannelser. De bliver der. Modsat rigtig mange af de andre elever, de får. Der er jo udfordringer også på frafaldet der. Men det er i hvert fald en af de ting, vi kan se, der virker, det er, at vi ikke bare slipper dem, udskriver dem fra vores institution ultimo juni måned, og så skal de starte på erhvervsskolen midt i august. Vi skriver dem først ud, når de egentlig er godt i gang derovre. Det må jo være guld værd for de unge mennesker, fordi fra måske at have en masse ting i bagagen, så kommer de sammen med en af vejlederne herfra og over og bliver præsenteret og bliver fuldt op og behandlet godt som et voksen menneske. Fuldstændig. Altså på en eller anden måde stiller vi jo også. Vi sørger for, at de kommer godt videre i livet, i uddannelse. Og det er lidt den samme tilgang, vi egentlig også gerne, som vi var lidt inde på før, vil tænke på i virksomhedernes regi, at vi egentlig også holder lidt i hånden, når de starter op uden virksomhed. For det håndholdte indsats gør en kæmpe forskel for den en stor del af vores målgruppe. Der findes nogle steder, hvor det er, unge mennesker, de starter, hvor det er, at de har virkelig problemer med ildkuffen. Ja, ja. Hvad er det for nogen, I får der? Vi kan sige, at vores målgruppe er ret bred. Det er jo også noget af det, vi har arbejdet både med KUI og med os selv egentlig at finde ud af at definere vores målgruppe. Den er bred, fordi i samarbejde med kommunerne er vi jo enige om, at der i kommunerne er en STU, altså særligt tilrettelagt uddannelsestilbud i kommunerne, og så er der FGU, og så er der det ordinære forløb. Så man kan sige, det der var tanken med FGU fra opstarten af, det er det faktisk ved at lykkes i vores 3 kommuner nu, at de lukker deres andre tilbud ned, og så har de FGU og STU. Og det gør jo også, at vi punkt 1 vil få flere elever, men vi får også en bredere målgruppe. Og det er jo klart, at den målgruppe skal vi også se ind i, har vi de rigtige kompetencer for at kunne løse den målgruppe. Der er jo udfordrede unge, det er vi vant til. Der kan også være nogen, der måske skal have lidt mere stilhed og fordybelse, inden de rigtig begynder på FGU. Og så er der dem, der bare kører derudad. Malte, hvad er det, du går og hygger dig med? Jeg arbejder på det her shelter, der står bag mig lige nu. Laver I tingene helt fra bunden af? Ja, det meste gør vi. Hvorfor går du her på FGU? Fordi jeg vidste ikke helt, hvad jeg skulle gøre eller lave sådan arbejdsmæssigt. Og så fik jeg at vide, at FGU var et godt sted at ligesom tage hen og så prøve at komme i praktik, fordi de kan sådan hjælpe med at komme ud i praktik og prøve en hel masse forskellige ting. Og så prøver du at være tømrer? Skal du også være snedker? Og gå og lave fine ting på den færdige shelter? Ja, det tror jeg også. Hvad andet kunne du tænke dig at prøve her på FGU? Ja, det er lidt svært at vælge. Der er rigtig meget. Så jeg vil bare prøve så meget, jeg kan. Er det din drøm at blive tømrer? Det kunne da være meget fedt at prøve. Hvor meget mere skal I gøre ud af den her shelter?
Vi skal lige rette den sådan op, og så lige lave nogle små ting på den, og så skal vi lige lægge taget. Og så tror jeg, at den er færdig, og så skal vi have kørt den ud til dem, der skal have den. Skal der mos på taget? Ja, det tænker jeg.